Hej og velkommen til den her video. I dag spiller vi String Simulator i Roblox. Er det ikke rigtigt, Hein? Jo, virkelig. Det er virkelig bare et sejt spil, det her. Og man skal bare løfte og blive mega stærk. Og lige nu så er jeg bare et lille bitte skelet her, som har ingen muskler på min krop. Det er helt 100. Ja, det har jeg også. Ja. Hvor er du henne, Hein? Og der er du. Hein! Du er det mindste skelet, jeg nogensinde har set. Prøv at kigge på dig selv, mand. Nej, jeg er stærkere. Meget stærkere end det. Hvad har du 1K? Jeg var den stærkeste i hele verden. Nej, men jeg tror ikke, du har nogen af dem her. Har du katte? Guldkatte! De ser guld ud. Katte. Det er What? De ser dem mega har du ikke nogen af, smukke ud. hva'? Men vil du se, hvad jeg har? Du har ikke noget. Hvad? Tag den. Men helt what the fuck? Tag den. Nå, ja, okay. Ja, det tænker jeg nok. Ej, det har du ikke. Det tror jeg ikke på. Du var så lille. Hvad? Du har den også? Ja. Åh nej. Jeg skal skynde mig at blive bedre end dig. Skynde mig. Jeg skal løfte dig ud af. Og nu er jeg død, ikke? Åh nej. Okay. Jeg skal skynde mig at blive bedre. Jeg fik det værste. Jeg skal skynde mig at blive bedre end ham. Fight. Jeg skal da eddermame fight ham her. Jeg smadrer ham. Sæt dig ned, jeg smadrer. Ej, man må da ikke slå på piger. Pigen ramte mig én gang. Og så døde jeg, mand. Det er godt nok noget af en stærk pige. Jeg tabte til den. Tabte du? Ja. Ej. Det gjorde jeg også. Hvem er... Hvor... Holy moly, hun er tynd, hende der. Nå. Jeg køber lige et nyt æg. Så jeg kan blive stærkere. Hyæne. Den fik jeg også. Den er da god. Ja, den er 20%. What? Jeg tror, jeg fik det værste. Tror jeg også. Den her, den er stor. Hvorfor bliver jeg ikke større? Jeg er mega lille. Hvad sker der? Jeg løber lige med den her. Jeg kan se dig. Nej! Ja, jeg bliver stærkere og stærkere. Jeg tager den her. Holy shit, jeg kan næsten ikke klare det. Nej, kom nu. Kom nu. Jeg kan godt. Jeg kan. Hvordan er det, jeg går? Det er godt nok en mærkelig måde at gå på det her. Jeg har 2K strength. 2K? Jeg har 3K. Hvad? Ja, lige præcis. Tag den. Jeg er bare bedre. Claim gift. Jeg vil da gerne have en gave. Jeg fik en lille gave. Nu har jeg bare også 3K. What? Jeg får nu snart 4K. Jeg fik 4K. Jeg er bedre end dig. Jeg er bare bedre. Nu har jeg også 4K. What? Jeg prøver at tage noget bænkpres her. Jeg skal bare blive ved med at løfte. Så jeg bliver en gud. Til jeg bliver en gud. Okay, jeg gør mig lige lidt bedre. Så kommer vi tilbage om 10 minutter. Så kan jeg se, hvor god jeg er blevet. Sådan der. Nu er jeg blevet mega stærk. Og det er du godt nok også, Hein. Holy shit. Ja, hold da op, Lav. Hold da op, vi er blevet store. Nu kan vi se, om vi kan tage... tage... Altså begge to. Hvor mange rebirths? 4 rebirths. Ja, vi har fået 4 rebirths. Og
Det er altså rimelig Vi har sejt. fået en huge pufferfish, og en magma god, og en phoenix har jeg fået. Det er meget sejt. Og nu skal vi se, om vi kan tage den her. Jeg er nærmest større end ham. Så Skal jeg jeg ser lige. starte, fordi... Nej, okay, det er lige Jeg meget. prøver. Ej, det kan jeg godt nok Nej, ikke. det kan vi godt nok ikke. Hold det op, han er stærk, mand. Hvad sker der? Nå, Okay, så- vi skal bare løfte noget mere, tænker jeg. Men jeg kan Ja. tage den her. På den sidste kilo. Og jeg kan bare let tage en. Som jeg er en konge, kan jeg tage en. Så jeg tror, jeg har lige brug for 500k eller noget. For man kan tage den der boss. Så ja, Så vi vi skal kommer lige- tilbage, når vi har fået begge to 500k. jeps. Hej og velkommen tilbage. Nu har vi fået 1 million strength hver. Og nu skal vi se, om vi kan dræbe den her king. Og hold da op, vi er da også bare blevet store. Ja, jeg har fået noget af nogle muller her. Ja, det her er det også. Jeps, så jeg tjekker lige, om jeg kan dræbe ham. Kan vi dræbe Come ham? on. Kom Ja, on, jeg smadrer ham jo ja, bare. vi smadrer ham jo. Så jeg mangler kun 10k wins, og så kan vi komme ud af den her fængselsting. Og få vores frihed. Ja. Så ja, det bliver bare fedt at gøre. Vi er der næsten. Jeps. Kom nu. Jeg smadrer ham jo bare. Jeg er også bare meget stærkere end ham. Hvad sker der for mit ben? Hvad? Okay, det snakker vi ikke lige om. Det er lidt lige meget. Nå, jeg kan simpelthen komme ud nu. Kan jeg det? Kan jeg måske lige kigge? Det kan jeg også. Kan du? Okay. Er du klar? 3, 2, 2, 1. 1. Escape! Ja, vi har fået vores frihed! Vi har fået vores frihed! Vi er ude i det åbne. Yay! Let's go! Nå, vi slutter videoen her, så husk at leave et like og et sub, så vi kan ramme 1000 subscribers. Det kunne være mega fedt. Fløj der ud af mappet der, så du det? Nå, ja, vi ses!